リカチュウ。Hej alle sammen og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Pokémon Moon. Vi er som sagt stadigvæk på jagt efter Lunala, den legendariske Pokémon. Vi skal have fat i en månefløjte, som er den anden fløjte, vi mangler. Vi har, eller det er nummer to fløjte, vi mangler. Vi har en fløjte i forvejen, og det er solens fløjte. Og vi hænger bare lige ud her på kajen nede ved Pony Island. Og vi er egentlig klar til at komme videre. Vi skal tage en båd, fordi vi skal over til Executor Island. Som altid så hen, kast os lige nogle likes. Det vil vi sætte pris på. Og så del den her serie med dine venner. Hvis du har nogle venner, det håber jeg, du har. Fordi så skal de se Pokémon med mig, ikke? Så lad os komme videre her. Lille står hernede ved havnen. Vi skal videre til øen herover, og så skal vi møde nogle sjove Pokémoner. Fandt du hende? Ja, og Habu var blevet den nye Kahuna. Hoho. Nå, det er en fornøjelse for mine ører. Hendes gamle bedstefar vil smile ned på os, op fra hvor han er. Ja, Habu vil gøre det bedste for hendes gamle afdøde bedstefar. Og jeg må gøre mit bedste for min mors skyld og for Nippy. Og altså, der er et sted, vi bliver nødt til at tage hen. Okay, vi skal til Executor Island. Executor Island? Eller ø? Og du mener, altså, der hvor fløjten er? Altså, I to har jo allerede mødt Kahunaen. Og Ponys kaptajn er alligevel ikke her i nærheden. Så jeg gætter på, at der alligevel ikke er nogen... Altså, nogen pointe i at vente på nogle forskellige prøver. Okay, så lad os komme videre. SS Magikarp vil sejle jer derover. Og jeg er sikker på, at vi kommer til at sejle som en drøm i den her. Perfekt, så vi sejler i en kæmpe Magikarp. Det her, det er det sejeste i verden. Det er en kæmpe stor Magikarp båd. Og hvem vil ikke sejle i en Magikarp båd? Det ved jeg godt, vi vil i hvert fald. Ud at sejle på de store have, vi er på vej til Executor Island. Den månefløjte er så godt som vores. Og der er totalt chill, der er palmer, der er hygge, der er sus og dus. Og der er ikke nogen mennesker på den her ø, så vidt jeg ved. Okay, hvad siger han til? Ha, så er vi ved Executor Ø. Jeg har hørt, at det her sted plejede at være en øprøves, altså et sted, hvor man tog øprøver, men det var lang tid siden. Det er lang tid siden nu. Så afsted med jer to, og held og lykke til jeres begge to. Lad os gå i gang med at finde den fløjte, ikke også? Trænere kan virkelig komme lige hvor de vil hen, så længe de har deres Pokémons med. Kan de ikke det? Jeg tror, jeg begynder at forstå, hvorfor det appellerer til så mange mennesker. Afsted med os. Hun er total happy. Og han griner bare. Der er en sjov Pokémon, vi kommer til at støde ind i heroppe. Og jeg glæder mig lidt til at se, hvad I synes om den Pokémon. Ej, jeg kan godt lide grafikken her. Der er total glade farver. Jeg er, altså i forhold til hvor koldt det er, så er det altså mega fedt at spille det her spil. Jeg føler, at det er som om, at trænere kan åbne døren til en dejlig fremtid, så længe de har deres Pokémon. Og det er sådan, det ser ud, når jeg ser på dig, Natalie. Og Habu og Hau også. What? Og så er der bare angreb fra et eller andet mærkeligt. Hvad sker der her? Hvad sker der med Lily? Det er lyden af en Executor, er det ikke det? Hvad er det, Natalie? Okay, der sker mærkelige ting her. Vi bliver angrebet af en Pokémon nu. Og det her, det er lidt sjovt. Det her, det er en Alola Executor. Hvis I kender Executor, så er den lidt anderledes normalt. Men det her, det er en Alola-form, så den er helt speciel. Og jeg har ikke lyst til at one-shot den. Men det kan godt være, at vi... Hvordan delen får vi den her til ikke at dø hurtigt? Så vi prøver lige at bruge Dark-angreb på den. Jeg kan faktisk ikke huske, om Dark er godt mod Psychic. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg ved, hvad Alola... Ikke bomb. Har vi noget, som bare er elendigt mod den? Altså, vi kan bruge Lick. Lick er ikke særlig en godt angreb. Det kan måske paralyze den. Det var ikke godt. Man bruger ikke bomb igen. Jeg tror, vi lige bruger Lick igen, så tror jeg... Det kan godt være, at Lian går ned nu. Det er sådan lidt dårligt spillet, men den skal lige ned i rødt. Ja, den ramte ikke. Prøv lige en Ultra Ball her. Det kunne være fedt, hvis vi fanger den. Jeg fangede den ikke i Sun. Jeg er ikke sikker på... den er kommet ud.
Prøv lige en gang til, at vi er måske heldige her anden forsøg. Ellers så må vi skifte, og så prøve at se, om vi kan paralysere den eller sådan noget af den stil. Jeg er bare bange for, at jeg er ikke super heldig, når jeg skifter til i hvert fald Raichu for at paralysere. Så plejer det at gå galt. Okay, jeg tror, vi prøver at skifte til Lilligant. Nej, er græs dårlig mod den måske? Okay. Jeg er næsten 100 på, at Pikachu går ned af det her. Åh, jeg er totalt ikke fan af det her. Det er simpelthen en joke. Altså, det er den sygeste joke, det her. Jeg tror... Og nu fainede den. Det var det samme, der skete i Sun. Altså, det er fuldstændig det samme. Det er helt vildt, det her. Nå, det er også lige meget. Sådan det er åbenbart. Jeg må ikke lige fange den på den måde. Jeg tror stadig, den er i græsset her, så jeg tror ikke, det er så slemt igen. Fuh, det var en executor, var ikke? Det var en executor, var det ikke? Jeg tror, det gode vejr her i Alola har ladet den vokse sindssygt meget. Wow. Og det griner hun lidt af. Okay, Lily er ved at blive rimelig sej efterhånden. Hun klarer det altså godt. Okay, nu healer vi lige Jan op i hvert fald. Jeg tror ikke, jeg gider at heale Robin Samse op lige nu. Robin Samse får bare tæsk konstant. Åh ja, det er virkelig synd. Jeg kan virkelig godt lide Raichu, men Raichu får bare vilde bank. Vil du ikke gå ned og væk, Rote? Men jeg vil gerne se kortet. Han siger noget hele tiden, han er sygt irriterende. I kan godt mærke, at jeg er ved at blive lidt cranky. Jeg ved ikke lige hvorfor. Måske er jeg optaget for mange afsnit i dag. Åh, det begynder at regne. Og vi kan høre lyden af executors i distancen. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hvad har vi her? Regn i Alola, huh? Mit skørt er blevet helt vådt. At kigge på regnen, ligesom på den her måde. Det minder mig om dengang, jeg var lille. Jeg har set det i en film. Der er en mand, som synger og danser i regnen. Så det betog... Jeg blev så betaget af det dengang, at jeg blev nødt til at prøve selv. Og min mor så mig i regnen, og hun var så chokeret, at hun løb lige ud foran mig. Uden at tænke på at få en paraply. Og så smilede hun. Og hun dansede med mig i regnen. Og selvfølgelig så endte vi begge to med at blive forkølet. Hun lod mig sove i hendes store seng med hende. Og jeg var så glad. Jeg var så glad, at jeg blev ved med at vække hende igen og igen. Bare for at være sikker på, at det ikke var en drøm. Men så ændrede hun sig. Og alt hvad hun kunne tænke på, var de her ultrabæster. Og Noll og Nebby. De endte begge to med at få så meget skade mod sig. At blive så skadet. Og jeg kunne ikke gøre noget. Men ved du hvad, Natalie? Når jeg føler, at der er intet, jeg kan gøre, så ser det ud som om, at du bare dukker op, og så gør du et eller andet. Og hver gang, så har du vist mig, at det er muligt. Det er muligt at gøre noget. Selv den første gang, vi mødtes, Nebby var ved at blive angrebet. Og det eneste, jeg kunne gøre, det var at kigge på i frygt. Og ved Aetherparadiset. Alt, hvad jeg kunne gøre, var at vente på dig og de andre, så de kunne redde mig. Hver gang jeg er i en slags problem, så er du der altid. Jeg. Natalie? Hvad gør du, når du engang er færdig med øprøven? Jeg ved ikke. Åh, tusind tak. Det er rart at vide, at der er også nogen, der nogle gange... At der er nogen andre end mig, der nogle gange føler, at jeg ikke er helt sikker på, hvad man skal altid, Natalie. Jeg vil gerne være en træner og lære alle de ting, du ved, Natalie. Det vil hun gerne. Hun er sej nok. Det skal nok gå. Hun skal nok blive mega, mega sej. Og det er et chill lille område. Jeg kan godt lide det. Og jeg får guldgysning af den lyd. Det er mega nice med regn. Så er der regnbue. Det hele kører. Det må være et godt tegn at se en regnbue, er det ikke det? Jo, det er det vist. Altså, måske er der nogle virkelig gode omens, hvad det nu det hedder. Åh, dansk. Omen, måske er der nogle gange nogle virkelig gode tegn nogle gange. Synes du ikke det? Det var et godt tegn. Det var et tegn på lykke, det her. At vi lige så en regnbue. Det var fantastisk.
Vi skal blive op her, fordi heroppe der er fløjten, så vidt jeg husker. Og heroppe med os. Halløjsovs. Hvad har vi der, Lily? Er det fløjten, der hænger der? Natalie. Der er en fløjte, der er placeret på en meget gammel pedestal. Vil du tage fløjten? Ja, det vil vi gerne. Vi fik månefløjten. Nu har vi både solfløjten og månefløjten. Jeg ved ikke rigtigt, om det i virkeligheden vedhidkalder den legendariske Pokémon, men vi kan det mindste gøre forsøget. Altså, lige meget hvad, så vil vi have gjort ligesom de gamle mennesker i fortiden har gjort, når vi har fløjtet. Og tak fordi du kom så langt sammen med mig, Natalie. Lad os tage hen og så møde chefen for søfolkene, og lad os komme tilbage til Ponyø. Yes, det skal vi. Vi skal tilbage, vi skal videre. Vi er simpelthen så tæt på den legendariske Pokémon snart. Vi er ved at være i spillets slutning snart. Det er meget fedt. Se på dig, entusiast prøver. Er du på vej mod alteret for at spille på fløjterne? Alteret ligger langt væk, og det er langt. Et godt stykke forbi Pony Canyon. Det er et godt stykke forbi Pony Kløft, og der er en lang vej derhen. Og den vej, det er ligesom naturens egen prøve. Så held og lykke til jer begge to venner. Og hvorfor stopper du ikke lige forbi og fortæller Harpo, at du er på vej? Og vi ved, hvor Lille vinker, eller vinker ikke. Hun nikker, vi er på vej. Vi skal lige snakke med Harpo først, åbenbart. Var der nogen, der healede? Nej, der er ikke nogen, der healede Robin Samsa op. Robin Samsa får bare tæsk hele tiden. Kan vi lige tage Tauros med her? Bum, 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 bum. Jeg elsker, at det går så hurtigt på Tauros. Ind med os her. Og lige hele de små Pokémoner op. Som sagt, så har jeg stokket op på rigen med mange potions, så alt er godt. Men det er lidt sjovt at se på, hvad for nogle Pokémon Balls man har brugt. Der er to Luxury Balls, der er en Great Ball, og så er der vist tre almindelige Pokéballs. Så det er meget nice. Jeg elsker, at man kan se, hvad for nogle Pokéballs det er, de er blevet fanget i. Det er altså en sød lille detalje. Jeg ved vide, hvor lang tid den har været med i spillet. Okay, så Harpo skulle vi ned til, eller hvad? Kan vi bare flyve derhen? Og gennem græsset. Bum, bum, bum. Oh, der møder vi lige en Pokémon i det høje græs. Skal vide, om det er et eller andet super spændende? Nej. Jeg elsker, at jeg siger, at der kommer noget super spændende, og så er det bare en pilipper. Og jeg er bare ikke fan. Til gengæld er den god mod min Pokémon, så jeg tror bare, at vi smutter fra den her. Det er slet ikke beredt på. Sorry, Pilipper, men Wingull og Pilippers er ikke min kop tag. Så væk med os. Og vi kan se ned på kortet, at vi er ved at være fremme. Oh, der er Team Skull Dudes og Dude Inner. Hvad sker der her? Åh, ja, skal vi nu til at tæske endnu flere? Er det Plumeria igen eller sådan noget, der kommer? Nej, det er det ikke engang. Er I fra Team Skull? Hvad er det, I vil ved med os? Her kommer de. Jeg hørte om jer idioter ved Aether. Kender I virkelig en eller anden måde, hvorpå vi kan redde vores chef Gosma? Altså, vi kan tvinge jer til at tale. Altså, og vi vil skære ned til benet, hvis I ikke fortæller os, hvordan vi får fat på ham. Okay, så der er kamp mod hende. De vil bare gerne redde Gosma, som er deres chef. Så de vil gerne have nogle informationer ud af os, fordi de tror, at vi ved, hvordan vi får fat i ham igen. Og det ved vi også måske, men det er et spinkelt håb, vi har. Vi prøver at få fat i Lunala, vi prøver at få hidkaldt noget hjælp, så vi kan få fat på ham. Hey, Jannemand, er du klar til at give den noget gas? Jeg er stadig helt oppe at køre over den der Pokédex-entry, hvor der står, at han simpelthen... Okay, det kan man også se der, faktisk. At han bruger sit ildbælte til at skyde med, men flamethrower kommer faktisk også ud af ildbæltet. Det er lidt sjovt. Det giver lidt mere mening, end jeg troede. Åh, det gør ondt. Selv mit hjerte gør ondt. Okay, hvor mange skal vi kæmpe mod af de her numbskulls? Okay, så du skar mig til mit ben. Au! Kan hun flygte nu? Der sidder Plumeria deroppe. Skal vi... Det gør jeg...
Det betyder ikke noget. Vi vil komme efter dem alle vores Pokémons på én gang. Okay, Homeslice? Så vi giver dig 200% for og så vi kan redde vores homie Gosma. Okay, vi skal simpelthen kæmpe mod flere. Er det en team battle eller er det bare all alone? Team Skull Grunt. Hvad har du at byde på? Salandit. Er du god eller skidt mod os? Det kan jeg ikke huske. Jan, det er en poison type. Jeg tror bare, det er helt normalt. Han har alligevel ret mange Pokémons. Det er det totalt dumt, men jeg vil bare gerne one-shot den, fordi så kan jeg få... Hvis jeg kan få lov til at one-shot den her, så har jeg en runde i hvert fald til at skifte Pokémon til en, der er bedre end den. Altså sådan, jeg kan skifte ud. Jeg synes, det er lidt en spøjs setup, lige fik her. Og Jan, han giver den gas. Det er sjovt. Jeg havde ikke tænkt på det her, men det passer faktisk vildt godt, at jeg valgte Jan til at blive den her Pokémon. Fordi Jan har haft den her WWE-serie på Spilministeriet, så det passer sådan sygt godt, det her. Det har først lige gået op for mig nu, at det er den perfekte Pokémon, jeg har valgt til Jan. Det her, det er jo... Det er wrestling, Jan. Ej, det er ret godt. Det andet kunne være, hvis der var en fodbold, Jan. Raticate. Var det ikke det her, hvor det Lasse både var god og dårlig på samme tid? Det prøver vi lige. Det kunne være, at Lasse lige kunne få noget opvejning her. Blive lidt sejere. Ja, Moonblast var super effektiv. Men jeg tror bare også, at den er super effektiv med os. Please, det er værd. Man gør så meget skade hele tiden. Okay, det er fordi, den også får skade selv. Ja, okay. Godt, Lasse. Godt arbejde. Moonblast er altså også virkelig godt angreb. Robinsons level up. Fedt. Marini. Det er den Pokémon, jeg taler om. Den er vildt god. Det er den Pokémon, der er mega svær at få fat på. Der er en helt speciel måde at gøre det på. Jeg vil virkelig gerne bruge den Pokémon. Det tager for lang tid at fange den, men jeg har fanget den i Sun. Det tog mig en time eller sådan noget at fange den. Overvejede lidt, om jeg skulle bytte den ind i det her spil, fordi den er så god. Den er Poison type Pokémon, og den er syg. Den har sådan en ability, der siger, at hvis den har poisonet sit target, så vil den altid lave critical hits mod et poison target. Det er sådan voldsomt. Og den er poison og vand, så den er ret god. En ret god typing i hvert fald. Så yes. Noget mere psychic. Det kører godt her. Og min samtidig er hurtigere og bare tæsker med psychic. Men ja, det var der Marini der. Prøv at søge på nettet, hvor man får fat på den. Det er sådan rimelig kringlet. Hvis man ikke lige får lidt hjælp til det, så tror jeg, det vil være rigtig svært at finde den på egen hånd. Men den er en rigtig god Pokémon. Så er der Gobat. Ose. Det er bare totalt Raichu. Himlen her. Og vi har stadig hurtigere end den. Det kan godt være, den ryger rundt nu. Nå. Det er sjovt, når Raichu så... Altså, man... Det har aldrig været godt, hvis jeg skifter Raichu ind. Men i de her situationer, hvor jeg får lov til at starte med angreb, så plejer det sgu at gå ret godt. Og vores 200% er ligesom en procent af din styrke. Ja, yeah, du sagde det selv. Homeslice. Nå, nu er vi ved at have tæsket dem alle sammen. Jeg giver ikke op, selvom du slog mig. Jeg er en del af Team Skull. Vi er så tykke som... Vi er simpelthen så tykke. Tykke, sådan seje og stærke. Så er det nok. Der er ikke nogen, der gider at se på en dårlig taber. Plumere ser jeg i stedet at holde øje. Hvad siger hun til os nu? Nå, nu smutter hun. Hun er alligevel chef for dem alle sammen. Du er da tøs. Lille, ikke? Er du virkelig klar til at gøre det her? Endelig. Er du endelig klar til det her? For at være ærlig, så har jeg behandlet jer rigtig dårligt. Selv hvis at det var meningen, at jeg skulle gøre det arbejde, som præsidenten fortalte mig, jeg skulle gøre, så skulle jeg ikke have gjort alt det. Selv hvis jeg undskylder nu, så er det måske for sent. Måske for sent, fordi for jeg er tilgivet mig, men... Se, Gosma.
Han kan virkelig godt lide præsidenten. Han er den eneste, hun er den eneste voksen, som nogensinde har set, hvor stærk han var. Præsidenten? Min mor, hun er... Nej, min mor. Min mor, hun er mega egoistisk. Hun kaster kun sin kærlighed på dem, som hun synes er værdige. Og hun er ligeglad med, om de har lyst til den kærlighed eller ej. Men jeg vil redde hende. Jeg har stadig noget, jeg gerne vil fortælle hende. Og jeg tror, jeg kan redde Gosma på samme tid. Du ved godt, dybest nede, så er du ret ens, eller så ligner du præsidenten ret meget. I er gået i to forskellige retninger, men jeg kan føle, at I har den samme styrke, og jeres samme tro på jeres måde at gå på convictions, at I har den samme styrke i det, I tror på. Bring en Gosma tilbage, hvis du kan. Jeg ved godt, du ikke har nogen grund til at hjælpe. Og ingen kan gøre rodet bod på, hvad de har gjort. Hvis de forsvinder. Og ingen kan gøre rodet bod på, hvad de har gjort, hvis de er forsvundet. Og dig, Natalie. Det ser ud som om, at du alligevel var helt speciel. Ikke nok med, at du stod op imod Team Skull, så gjorde du også op med det mørke, som var inde i Aetherparadiset. Det ser ud som om, at du er gjort af noget ægte. Du er den mest ægte Pokémon-træner, jeg nogensinde har mødt. Pas godt på vores lille prinsesse her. Det her, det er min måde at sige undskyld på, ikke? Så tag det. Det her, det er Poisonum Set. Så nu får vi Poison Set. Og ja... Du fik din første sten direkte fra Tapu Koko, fik du ikke, Natalie? Du bliver nødt til at passe bedre på det. Det er en rigtig speciel sætring, du har der. En træner er kun en træner på grund af de Pokémon, de har med dem. Hvis du nogensinde glemmer det, så vil du bringe Tapu Kokos vrede over dig selv. Du bør klare det fint dog. Og nu smutter jeg. Og det var sødt nok. Så hun har erkendt, at vi er gode nok. Vi er de eneste, der kan redde dem hele verden. Nå. Det ser ud som om, at Team Skull ikke er så slemme igen. Tak for at hjælpe mig igen, Natalie. Og her, lad mig lige takke dit team også. Okay, vi får lige healet vores team. Okay, Natalie. Lad os komme afsted til alteret. Det er forbi ponykløften, som ligger lige fremme for os. Okay, så afsted med os mod ponykløften. Måske mod Lumulana. Jeg tror, der er nogle gemte ting herovre. Jeg synes, jeg kan huske, der er Hapsensnapsen. Shiny Stone. Jeg ved, hvad den kan. Nå, hvad har vi herovre? Jeg tror også, der er noget over til højre her, faktisk. Der er et eller andet. Der er faktisk ikke noget. Okay, jeg troede, der var noget her. Nå, men før vi løber ned mod den her kløft, så siger jeg tusind tak, fordi jeg sidder med. Vi ses i morgen, og husk at efterlade et like, og ja, vi ser forhåbentlig en stor dejlig Pokémon, en stor legendarisk Pokémon i morgen, og så ses vi indtil da. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet, og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.